Fordi de kan ikke... Nå ja. Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag er det, vi vinder lige om lidt. Så lad os gøre det her. Woo! Og jeg er fuld liv og fuld liv. Hvad så har I fundet ham? Mikkel. Lad være med at få styr på nu, Mikkel. Nej, fra min klasse. Den kan med op til YouTube-video. Ligger I det der på YouTube? Er han derhenne? Skal vi bare prøve at lede? Jo. Jeg prøver at gå rundt. Jo, jeg prøver også at gå rundt og lede. Jeg går. Han sidder sikkert i den der busk derhenne. Se. Det gør han. Sikkert. Skal jeg prøve at gå hen og tjekke? Det gjorde han. Ja, det gør han! Han gør det kraftedeme! Han sidder i den der bus der. Nej, det gør han ikke engang. Nej, det gør han ikke. Han er et eller andet sted. Der var et eller andet, der skød tilbage. Ja. Jeg så også skudt. Jeg så også skudt ind på en anden sted. Er han inde i stormen? Ja, Nej. han dør til stormen, dreng. Hvis han dør til Sikkert stormen. så dør han til stormen, ellers så kværner han ned i vandet. Ja, han dør til storm 3, 2, 1. Right. Men drenge, vi skal være klar til at rykke hurtigt igen. Ja, Han kommer til at dø til stormen. sikkert. Jeg kan lige ud og kigge til ham. Ej, lad være, Magnus. Jeg har Det der, det er alt for whisky. Nej, det er det da ikke. Jeg har en healing. Sådan! Jeg har fundet ham. Hvor? Er det ikke det derhen? Nej, Ja, det er en chest. det er en kiste. Nå, jeg troede kraftedeme lige. Hvordan overlever han så lang tid ude i stormen? Jamen, det er jo ikke engang sikkert, at han er derude. Jo, men jeg så ham inde i stormen. Han skal venter hurtigt. sikkert bare på næste zone. Jeg holder min autoshotgun. Jeg holder også. Jeg holder min sniper fremme, hvis det, eller ja. Ej, Ja, det gør jeg også. Han kommer lige om lidt. han kommer sikkert lige i ryggen på os lige om lidt. Sikkert. Han kom. Hvad fanden var det, der skulle? Det var bare mig. Ja, Han holder altså sikkert i sikkerhed. så Sådan noget. Magnus Er det ham, der står dernede? Hvor? Og jeg har også. Så det var sådan noget, vi byggede. Nej, det var bare et træ. Ja, For helvede. kæft med det fint. Nej, Kæft med det død. blev bange der med. Han kommer lige om lidt i ryggen på os. Ja, det gør han sikkert. Nu står man med garanti. Lige om lidt. Fuck. Kom, vi skal herhen. Ja, han skal stå ude i stolen, fordi der er sådan en lille bitte mini-område. Hvem er det, der skyder? Nej. Det er også inde i bus. Vi skal i bus. Det er whisky, det her. Ja, det er sindssygt nøjeren. Dreng, det her... Han må Har jeg stå... overhovedet nogensinde prøvet det her før? Nej, Enten så det er han sikkert sådan en... Han gør så sikkert det der usynlige noget der. Jamen, han kan jo ikke have det der usynligt så lang tid. Fat ham! Ej, vi må altså også godt snart Har du finde ham. fundet ham? Ja, han er ude i Nej. stormen. Han Ja, dør Har til du fundet stormen. ham? Han dør til stormen. Har du fundet ham, Nej, Magnus? han er død til stormen. Ja, der er han! Ja! Ja, så vandt! Det er fucking lækker. Vi er så fik du kraftigt i første crown win. Ja, Nå, vi tager til lobby. ja. Tak for i dag, dreng. Men vi tænkte Og nok, han Magnus, jeg går døde ind til og ser, om stormen. du har lagt YouTube-videoen op. Det gør jeg om 3 minutter. Men han er syg i Okay. hovedet, at han bare bliver ude i stormen. Ja, det er fuck. Ja, jeg er på dansen. Tobias, skal du lige se her? Ja, Magnus, skal vi spille? Ja, Magnus, hvad? du kan bare lige hurtigt finde et spil. Jeg går lige hurtigt ned og tager noget vand. Okay? Ja. Du finder bare et spil.
Magnus? Magnus? Nej, Magnus? hvad? Skal vi prøve at spille Barrel Duro?